Fodring af slagtesvin er meget vigtig for at opnå gode resultater på daglig tilvækst og foderforbrug. Hvis du bruger vådfoder, er det meget vigtigt at tjekke indtastningerne. Det vil sige, hvad står tørstof på, hvad står energiindholdet på, hvordan er kurven lagt ind osv. hele vejen igennem. Det er virkelig vigtigt at dobbelttjekke og tjekke det ofte, fordi nogle gange så har man lige været inde og regulere på det, og så får man ikke stillet det tilbage igen. Jeg ser rigtig ofte, at der er fejl i de her vådfodercomputere på den ene eller den anden måde. Det kan være, at den giver for lidt tørstof, at det er en tynd suppe, den fodrer ud, eller det kan være, at der er andre ting, der er indstillet forkert. Så dobbelttjek vådfodret. Foderkurven, der skal grisene presses så meget som muligt i det første stykke, indtil at de når slutfoderstyrken. Og det vil sige, at man har en tommelfingerregel, der siger, at 30% af ventilerne skal reguleres ned, inden de når slutfoderstyrken. Prøv næste gang, du sætter gris ind og registrerer på ventiler cirka en måneds tid, indtil at slutfoderstyrken er nået, hvor mange ventiler bliver egentlig sat ned. Så er du sikker på at have en høj nok foderkurve til grisen. Slutfoderstyrken er typisk mellem 3 til 3,2 kg per gris per dag. Den afhænger selvfølgelig af, hvilken slagtevægt du har. Hvad er foderprisen, og i det hele taget, hvordan kører besætningen. Slutfoderstyrken kan sagtens lægges lidt højere, uden at det går ud over foderudnyttelsen. Jeg tror, at det er den nye genetik generelt her fra Danmark, som der gør, at vi kan sagtens hælde noget foder i den til sidst, uden at det påvirker foderudnyttelsen markant. Det, der er vigtigt, det er selvfølgelig, at de går til sidst og har en god daglig tilvækst, selvom at de bliver store. Sammensæt foderet efter de gældende danske normer, det vil sige protein, aminosyre, mineraler, vitaminer osv. At det er lagt korrekt efter de danske anbefalinger. Hvis det er, at du sætter grise ind, som er under 30 kg, så er det en rigtig god idé at starte dem på en blanding, der indeholder mere protein end en normblanding til slagtesvin. Så er man sikker på, at de danner mere kød, og at du får en højere tilvækst i starten. Hvis du fodrer med tørfoder, så er det meget vigtigt, at automaterne de ikke render tør for foder. Der skal hele tiden være foder til rådighed for grisen. Hvis det er, at foderautomaten render tør, så bliver grisene stresset, og det kan give halebid og andre problemer, og det resulterer så i, at vi har en lavere daglig tilvækst og et dårligere foderforbrug. Daglig justering af tørfoderautomaterne er meget vigtig. Hvis det er, at de er for åbne, så vil det give et højt spild, stort spild og en høj foderudnyttelse, og hvis de er for lidt åbne, så vil det give stress også, fordi at grisene skal bruge for meget energi til at få fodret ud. Det er meget vigtigt at få tjekket op på, at foderautomaten er korrekt indstillet. Minimum 1 gang om dagen, og gerne flere. Tjek hver gang du går igennem stalden, om foderautomaten er indstillet korrekt. Grisene kan få mavesår, hvis der anvendes for mange stivelsesholdige råvarer, eller hvis der er for lidt fiber i rationen. Man kan ikke få flere fiber ved at lave foderet grovere, men man kan vælge at sammensætte foderrationen, sådan så at man både har noget fiber i, og samtidig med også har en god formalningsgrad. Hvis foderet bliver for groft, så kan det resultere i en ringere tilvækst og et højere foderforbrug. Men det er en balance, for man skal selvfølgelig heller ikke have mavesår i besætningen. Ligesom med klimagris anbefaler vi mellem 60 og 70% af foderet skal være under 1 mm, og der må selvfølgelig ikke være hele kerner i foderet. For at opnå korrekt sammensat foder, så er det vigtigt, at vi kender analyserne for de råvarer, som vi bruger. Vær sikker på råvarerne ved at tage analyse af råvarer, tage analyse af færdigfoderet. Når det er, at du får et nyt parti foder, så luk til det, se på farven og tjek, at alt er som det foregående. Foderhygiejnen er meget vigtig for at undgå tarmblødninger og udskudt endetarm. Tjek alle tilførselsrør, hvad der er i foder i blanderiet og også inde i stalden. Specielle steder, hvor der er fugt, er vigtige at tjekke. Kontroller og rengør både siloer, transportveje, alt hvad der er i blanderiet, for at være sikker på, at der ikke sidder de her foderkager, som kan være med til at give toksiner i foderet, og derved døde grise, udskudt endetarm og tarmblødninger.